Her der vil du få et tip til, hvordan du kan få lukket løst af, hvis du for eksempel som her har en kant, der skal foldes ned, og det er vigtigt, at den her kant her, den ikke er for stram, fordi så vil kanten her, den vil jo komme til at sidde sådan og krølle lidt sammen. Det jeg har gjort, det er, at jeg har taget en pind, der er betydeligt tykkere end den, jeg har herovre. Så. Det herovre, det er en pind 3, og det herovre, det er en pind 4,5. Sådan der. Det kunne også have været en pind 5, det spiller ingen rolle. Så strikker jeg bare en maske. Jeg lader den blive på venstre pind herover, mens at jeg trækker over. Og når jeg så har trukket over og gjort min maske stor, det gør jeg ved at føre den helt op på pinden, så slipper jeg både den maske, jeg lige har trukket over, og den gamle maske. Og det gentager jeg så bare hele vejen rundt. Det, der altså er rigtig vigtigt, det er, at masken her, den kommer helt herop og sidde hver gang. For hvis du har den helt ude på spidsen, ude på tippen herude, så vil du jo bare have en lille maske, ligesom hvis du havde strikket med en lille pind. Så det er altså vigtigt at få den herop hver gang. Og når jeg vælger først at slippe denne her maske, når det er, jeg har trukket over, så er det for ikke at komme til at trække masken, der ligger under her, for stram og manipulere for meget i den. Så jeg giver lige et par masker mere her. Det her, det var altså et lynhurtigt tip til, hvordan du kan lukke en kant af, så den ikke bliver for stram. Hej og tusind tak, fordi du tog dig tid til at se min video. Hvis du ikke allerede ved det, så er jeg netop aktuel med en ny strikkebog, som dog passer perfekt som julegave. Det er Farverig Babystrik, 6 opskrifter, og bogen her, den koster bare 89 kroner. Og hvis du bare kunne tænke dig e-bogen, så kan du få den for 69, og der er direkte købslink her under videoen. Det her, det er som sagt min nyeste bog. Tusind tak, fordi du ser med. Glem ikke at give en tommel op, og tryk på den lille klokke, hvis du gerne vil have en besked, hver gang jeg kommer med en ny video. Ha' det rigtig godt, og rigtig glædelig jul.